for anden gang i dag. Det er fint. Jeg tror, hun skal have en ring om benet. Du med dine ringe. Kvinder elsker ringe, ikke? Mm. Hønseringe, forlovelsesringe og gifteringe. Ja, og diamantringe. Ja, det kan du selv se. Mm. Og høns har det ligesom kvinder. De vil roses, de vil anerkendes.